Til mig. Drenge og piger. Ved I hvad? 100 subscribers. Det skal fejres. Med rom. Og monster. Jeg har altid haft lyst til at prøve det. Har du virkelig haft lyst til at prøve det? Ja. Fordi jeg kan godt lide rom og cola, men jeg vil aldrig med rom og monster. Har du prøvet rom før? Ja. Med cola? Jamen, det smager godt. Vi skal også lige sige, at vi har prøvet en 500 kroners trom her for lidt siden. Den var... Det var en god en. Under altså, det, altså, det her, det bliver ikke lidt. Jeg vil så sige sådan, jeg også. Før vi... Med det, jeg siger her. Jeg vil sige tak til Christian Poulsen, Ben, Jonas, Mark Obo. Jeg blev ikke nævnt. Mark Obo, DJ Den Seje. Slide COD og... og hvem ellers kan jeg tak. Og mine dejlige 100 subscribers. Og Mark, jeg kommer efter dig. Det får vi se. Så, men Er du ikke efter Mark? Jo, jeg er tæt på. 100 subscribers. Men hvor mange er han? 200, tror jeg nok, efter det. Hvordan fuck kan han have det? Han er ikke. Det var mig. Det var min gamle kanal. Og jeg vil sige tak, fordi I gav os støt den her kanal. Men det her. Det kommer ikke til at blive både, men det kommer til at blive stille og roligt. Det smager faktisk meget godt. Nu vil jeg smage. Du får ikke lov til at drikke det hele, men det smager faktisk mega godt. Tager du den? Ja. Ja, det smager godt. Og når jeg vil også takke min ven Sigurd og Christian Eriksen. Ja. Så vil jeg takke Nimi for at se min video ret tit og filme med mit ansigt. Ja. Så vil jeg takke Nimi. Så vil jeg takke Smosh, Agumilla for inspiration og så videre. Og det her. Jeg ved ikke, hvorfor det smager bare så godt, det her. Det kan være, det smager bedre. Giv nu mig ikke ret idé, Jonas? Jo. Og så vil jeg også takke, min Andreas Rasmussen, min lillebror, min bro, du får så meget link. Så har jeg sagt tak til Nimi. Ja. Så siger jeg tak til Nimi igen. Så siger jeg tak til min søster Marie. Så siger jeg tak til Marina. Så siger jeg tak til Katarina. Så siger jeg tak til Laura, bare for sjov. Hun har været en video, så kommer hun måske snart. Tror jeg, det ved jeg ikke. Så siger jeg tak for mit album. Og når der kommer et andet album lige her nu, det er ikke noget der tæller, men det er et bonusalbum, det hedder Comeback. Hvor der begynder at spille en hel masse sange, endnu bedre end før. Og tak til Markus, selvom jeg ikke har lyst til at sige det. Hvad ellers? Og tak til min lille søster, og tak til min mor, og tak til min bøssefar. Din bøssefar simpelthen. Ja, og tak til min brormand Rasmus, selvom han er et fjolse nogle gange. Og tak til Jonas, tak til Magnus, bare fordi han hedder Magnus. Og tak, nice. og tak til Mikkel, bare fordi han er Mikkel. Så tror jeg også, du har været hele vejen igennem. Ja, og så vil jeg sige tak til Monster for Yes Monster. Og så sige tak. Og Mark, jeg er på røven af dig, så kom efter, for du må hellere skynde dig. Men... Det var godt nok klart. Men det smager godt. Hallo. Hvad er det gæft? Det smager faktisk ret godt. Men først... Altså, jeg er også lige drukket normal rom, så det var ikke så godt. Men er den rigtige rom, eller? Den rigtige rom. Den rigtige rom, den var med en brænder. Men den rigtige rom, vi drak, det var sådan en, man ikke måtte blande op med noget, så det var bare ren rom, ikke, man drak. Det... Og tak til Jonas far på rommen. Ja, ses. Tak til min far på rommen. Ses, og tak for 100 subscribers. Vi er tæt på. Ses.